Uæh. Oh. Hej med jer venner. Ja, jeg er Lene, og jeg skal præsentere kulturprojekter og kulturelt iværksætteri. Og for ligesom at folde ud, hvad er kulturprojekter og kulturelt iværksætteri, så har jeg lavet sådan lidt sjov her. Det har jeg, fordi bare sådan en lille ting som en hat, altså hvor meget kan en hat gøre, når man for eksempel kommer ind om morgenen til vuggestuebørn eller til børnehavebørn med en hat. Eller hvis man bare ser fuldstændig ens ud den ene dag efter den anden. Det er bare en lille bitte detalje, som jo i virkeligheden ikke har noget med kulturprojekter at gøre, men måske viser, at hvor meget der faktisk er på spil. Og det her med kulturprojekter, jamen det er, at I kan, skabe aktiviteter, som, altså der har fokus på, menneskers dannelse og demokratisk deltagelse i kulturliv. Og det lyder måske lidt abstrakt, men i virkeligheden så handler det om, at kultur er med til at gøre os til de mennesker vi er med til at gøre os til hele mennesker, er med til at give os værktøjer til at begribe og forstå verden på nye måder, er med til at forstå og fange nuancer, som man ellers ikke ville kunne fange, er med til at møde andre, der måske har det på samme måde som en selv. Man får forskellige perspektiver på livet, man får forskellige perspektiver på det at være menneske, og man får måske redskaber til at kunne udvikle sig som menneske. Der er virkelig meget på spil faktisk. Og det her lille finurlige ord, demokrati, som jo er mere vigtigt end nogensinde at have fokus på. Fordi at vi lever på den her lille klode her, og noget af det, der er allermest vigtigt, det er, at vi tager beslutninger, som sætter sig gode spor hele vejen igennem. Men så man også oplever, at man selv har mulighed for at tage ansvar og have en stemme. Man har mulighed for at kunne byde ind i forhold til demokrati. Så derfor så starter demokratiet faktisk også med jer i modulet. Jeg er vildt interesseret i at høre, hvad er jeres bud på, hvordan vi kunne få sammenstykket et spændende modul, der tager afsæt i jeres interesser, i jeres nysgerrighed, og så vi får foldet ud nogle spændende projekter, der er med til at gøre en forskel for de mennesker, I skal ud og være noget for. Og om det så er vuggestuebørn, eller om det er børnehavebørn, skolebørn, unge, voksne, med forskellige handicap, udfordringer. Men det vi skal huske på, det er, at hver eneste øjeblik, der er vi med til at sætte spor i den anden. Og det er det, der er så vigtigt, at I kan gå ud og afsætte spor i form af aktiviteter, der er med til at danne, der er med til at udfolde menneskers liv. Det er faktisk meget smukt. Det handler om musik, kulturprojekter, kan handle om musik, oplevelser, museer, samarbejde med museer. Det kan være, drama, det kan være fortællinger, det kan være teater, det kan være anything. Og det der kunne være sjovt, det kunne være også det der med, at vi samarbejder med nogen. Vi samarbejder med biblioteker, vi samarbejder med kunstnere, vi samarbejder med Kulturregion Fyn. Vi elsker at lege med jer. Og i virkeligheden så er det kun fantasien, der sætter grænser her. Så det ville være helt kanon. Hvad er klokken? Jeg kan ikke se det skid. Jeg tror tiden er løbet. Ciao. Vi snakkes ved. Jeg er lige derude.